Og hvordan er det at være i gang igen? Det er dejligt. Det er skønt at komme ud på træningsbanen og træningsbanen i Ådalen. Så det er dejligt at være tilbage og være tilbage her. Du fik jo en lidt hård afslutning på sidste sæson op i Aarhus. Hvordan går det med hovedet? Det går bedre. Jeg havde lige et par dage efterfølgende, hvor jeg lige trak mig lidt for det hele. Men det går bedre. Der var heldigvis ikke nogen hjernerystelse. Hvad tænker du nu om sidste sæson? Er det en skuffelse, eller var det alligevel lidt en succes med at få den kamp deroppe i Aarhus? Det var sådan en todel sæson, ikke? Fordi at vi var jo alle sammen skuffet over, at vi missede top 6. Men hvad vi så opnåede i nedrykningsgruppespillet, det var jo så det optimale, vi kunne få ud af sæsonen. Vi selvfølgelig stadig, når vi nåede frem til den kamp, og så tabte den, altså også lidt sådan, som vi taber kampen, det er selvfølgelig lidt skuffende. Men nu er det en ny sæson, og nu er det nye mål, og forhåbentlig er vi endnu mere konkurrencedygtige i den her sæson, end vi var sidste. Det er selvfølgelig stadigvæk lidt tidligt, men hvad tænker du om den sæson, du kommer med nu? Det skal vi jo lige også vende internt i forhold til at sætte os nu er det første dag i dag. Så indtil videre, så skal vi stadig lige have det på plads. Men jeg tænker da, at vi er konkurrencedygtige, vi har en masse gode spillere, og vi har fået optimeret en masse ting rundt omkring truppen og staben. Så jeg synes, at det bliver en spændende sæson, vi går ind med. Den sæson, der kommer nu, det er også den sidste i din kontrakt. Er det noget, du tænker over? Ikke lige nu, men det er jo noget, jeg formentlig kommer til at skulle tage stilling til i løbet af sæsonen. Og noget, som jeg sammen med Michael og Jakob skal snakke om i løbet af sæsonen. Selvfølgelig er det. Men det er ikke noget, jeg snakker om endnu? Nej, ikke endnu.